i på arbejde. Man kan det se? Hvad skete der? Ja. Jeg tænker selv til, at du skal vente. Kan det pågå min stikke i armen? Okay. Det må du ikke. Jeg tænker, hvordan jeg vil give den på. Så skal der svunge. Det er et billede, pappa. Det er et billede, pappa. Der er også en derhen. Ja, det er den med smukke. Nej, der er to. Der er smukke. Nej, der er også smukke. Øj, er det virkelig hen? Nej. Vi går helt hen. Jeg skal ikke lade tilbage. Hvor mange mennesker har jeg fået den her? Kom tilbage. Der går vi ned og lukker, men nu er jeg kommet her. Kan du rykke lidt der? Rykke lidt her, bare her. Kan du se noget nu? I love that Ikke nu. Han må ikke tage min skamme. Ja!